velkommen til den her video. I dag der skal jeg smage på græsk slik. Yes. Asger, du vælger den første ting. Okay, jeg tænker, jeg lukker øjnene. Ej, det var en stor ting. Smag sådan her. Så tager vi lige 3. Vi har den her. Vi har den her. Nej, Max, her. Nej, vi skal ikke have sorry. Vi tager det her. Okay. Vi har den her, der hedder Blood Balls. Den får han. Yes. Så har vi en til, der hedder Blood Balls. Den får hun. Og så har vi et alien æg, som jeg får. Okay. Var det egentlig ikke en god idé at slutte med det her? Det er et bolsje. Jeg tager også en alien æg. Okay. Jeg tager altså også en alien æg. Okay, så Der er ikke flere alien æg. Ej, hvor er det min? Din er klam. Ja. Kan du åbne min? Hvor klam! Din er viklet ind i det. Kom, så åbner lige min. Jeg vil lige holde den der så. Så tager jeg det. Okay. Den tager den. Det er Marx's, det der. Nej, jeg skal lige vente. I køkkenkongen her. Alden. Ved alle nogen? Er det? Ja. Det går for meget Hvad er det, jord? 3, 2, 1, go. Det er tyggegummi. Hvad til chile? Nej, det er ikke det her. Jeg kan godt lide det. Nej, det er ikke dig. Det smager fint. Det er super for mig. Hvad giver du den? Det er slag eller dig? Det er slag eller dig? Det er 2 slag, og det er slag. Fy for satan. Det er jo. Det smager sgu da ikke godt, men... Skal jeg vælge en ting? Jeg vælger en ting. Jeg tænker med det. Den dør. Det er sådan noget. Det er den, jeg glæder mig Den til. glæder jeg mig til. Kiks. Det hedder Digesteg Bars. Yes. Digesteg Bar. Ja, lad os bare åbne det. Den har kostet 0,60 euro. Ej, det det smeltede. stykker. Det ser sat muligt ud. Ej, det lugter faktisk godt. Nej, jeg fik godt nok et lille stykke. Ja, det skal du have. Du bare lige ud ved Asger. Max. Jeg har fået gigantisk. 3, 2, 1. Det smager sådan kiks. Nej, godt på dig. Vi skal. Det smager lidt af KitKat. Nej, dårlig KitKat. Kan I godt lide den? Nej, det er klart. Du skal spise den her. Ja, jeg vil gerne have den. Du må også spise den. Det er klart her på min side. Det er dårligt. Det smager dårligt. Den af havregryn. Har du spyttet du? Jeg har. Sissel, hvad vælger du? Luk øjnene. Nej, hvad er det? Det er en crazy dips. Jeg vil starte med at sutte på den. Den er gået i stykker. Nå, men jeg vil starte med den og sutte. Vis dit billede. Jeg vil starte med at sutte på den. Du må holde en skærm på. Ej, hurtigt. Nå ja. Hvad er det der her? Nej, man skal sutte på den. Altså, Du sutter på det nederste, så sutter Sissel på det midterste, og så sutter jeg på det øverste. Jeg sutter på det øverste. Så starter vi herfra. Så sutter jeg på det nederste. Og så skal du tage det der i. Nej, du skal bare tage det hele ind i munden. Sutte på den, og så tage det dernede. Og så er det mig bagefter. Ja. Ej. Sut. Det er dig. Du skal sutte på den ligesom. Og så er det mig. Nej, min kumme. Ej. Hallo, man kan ikke se mig. Det propper på kummen. Dem der er de helt gode. Måske. Den kan jeg godt lide. Det var godt. Ej, men det er virkelig godt. Det gik bare lidt. Det er sådan rim. Det gør ondt, det der. Au. Jeg kan godt lide den. Jeg skal give den like. Jeg giver den også et like. Jeg giver like 1000. Er det ikke bare sjovt til? Er den ikke god? Put den ud igen. Det er den bedste, vi har haft. Nej, jeg er lidt sur. Jeg kan også godt lide den. Hey, vi gør lige sådan her.
Vi putter slikkepinden her i. Nej, Max, du ikke. Du må ikke spise det hele. Nej, det gør jeg heller ikke. Og sådan noget min mor. Du skal også have et. Markus. Der er noget. Så. Der er råd. Okay. Imens så vælger jeg lige næste. Jeg skal lige også lige have. Ja. Det er jo mest Asger. Men så bagefter dig, så bliver Asger. Mere for mig. Der er tryk på det, Lise. Øj, det der tykker vi noget. Jeg kan ikke få noget. Jeg kan ikke få noget. Ej. Det er færdigt, hva'? Lad os have sådan noget toppelgum. Jeg tror mange Ja. det sidste. Ej, jeg gider sgu ikke have noget. Det er surt. Nej, det er svært det her. Max. Hvad? Hvad er det? Må jeg prøve at komme bagefter dig? Nej. Det er mig. Er der nok i? Ja. Jeg skal bare tage en lille bid. Smager godt. Det er tyggegummi. Er det? Mhm. Vi skal spille det ud bagefter. Nej, det er godt. Jamen, så skal du slutte. Jeg skal... Gør det? det er stort tyggegummi. Fik du et stort tyggegummi? Ja, det synes jeg. Så meget behøver du heller ikke. Mit det røg ned i min hals. Så nu er det væk. Så er min tur væk. Ja. Det må jeg gå lige derovre. Nej, vi kan godt bruge dem jo. Det er jo ikke alt, der er smart. Den her får sidste. Ej! Og den er 2 for at vise. Ja, den der får du. Nu er det. Jeg får det sådan. Okay, så, den her, det er den der blood balls. Ja, Og vi har, mig og hende der, vi har fået sådan en football. Nej, hvem er hende der? Ja, det er Sissel. Min lille søster. En football. for mig, de er selvfølgelig vilde med mig. Han hedder Asger. Ja, Er det bare mig, eller er jeg bare virkelig dårlig til at åbne de her pakker? Skriv kommenterne, hvis at jeg er dårlig til at åbne de her. Ej, her er en. Jeg har allerede skrevet. Jeg kan ikke finde ud af at åbne. Skal jeg åbne? Ej. Hvorfor putter jeg den ind i munden? Du kan ikke have ikke kunnet den ind i munden. Det skal være svært. Jeg skal lige putte den her. Man kan ikke åbne den. Det er tavler. Gunther. Nu en football. 3, 2, 1. Så! Nu tykker du i den. Det er det tyggegummi. Nej. Det var mit, ja. Det er sur. Det er ikke bolster. Det var tyggegummi. Den ser bare noget mærkeligt ud. Det er godt. Ej, det er sur. Er det godt? Mhm. Det er godt surt. Ej, det er kun sådan. Så. Nej, den er fin nok. Hvor er posen hen? Altså, den første smag, der kommer, den er god. Men den anden smag. Den næste, den smager bare sådan, ja. Godt i det sure. Ja, knæster! Jeg giver den sådan sådan. Jeg giver den sådan her. Jeg giver den også sådan. Ja, den sådan her. Må jeg vælge en? Du er mærkelig, jeg skal. Ja, den er godt. Jeg tager. Det ligner meget en fin stang. Det ser ulækkert ud. Og det ser virkelig klamt ud. Nej, det er mig til at vælge. Det er en det er en lilla pause. En lille pause. lilla pause. Den kalder vi for lille pause. Ja, Den skal vi tage en lille bid af. Jeg kan ikke se. Bedste vi har haft. Se nu. Vi har 4. Vi går over lige her. I blande posen. Kan vi finde den til allersidst? Mm. Tyggegummi. Den synes jeg er Okay. Ja, den her. Kinder. Kinder. Og det er Kinder Joy. Ja, ja. Joy, det har jeg aldrig set før. Vi joiner Det er Kinder. faktisk godt, den der. Smager fint. Det er den bedste, vi har haft. What the heck? Okay. Hvad er det her for noget? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg har aldrig set så jeg kender ikke. Nej. Pas på. Det er legetøj. Der er legetøj i. Det skal vi ikke have. Ja. Så spiser mig og Asger det her. Nej, jeg gider ikke. Du får det let. Øh, Der er kun til 2.
spise. Hvorfor må jeg få noget? Ej, kan min. Ja, Max. Jeg kan da spise noget. Man får en halv hver. Ja. Jeg får kølet. Jeg beder lige den her end det normale Kinderæg. Oj. Fik meget. Det var halv. Ja, Oscar. Det er det næste. Mens hun lige spiser, så det her, det er en Magnum. Den vil jeg pakke op. Ja, okay. Det er en Magnum. Magnum. Eller hvis Magnum. mango. Eller hvis mango. Det skal være sgu da godt. Jeg giver den et like. Det gør jeg også. Og hun giver dislike. Jeg spiser meget Max til sidst. Ej, vi har allerede spillet meget ud. Alt er good. Alt var klap. Det er strækpose. Jeg vil gerne være til sidst. Hvorfor? Jeg ved ikke. Alright. Nej. Det smager, jeg ved ikke, hvad jeg hedder, de der små firkanter. Pick up. Pick up, tror jeg. Jeg var for god. Jeg er på køre. Meget tør. Jeg synes, der er her. Jeg er sådan rimelig tør. Ja, meget tør. Næste, det er Mentos. Jeg har aldrig nogensinde har set. Altså, Hvad? Må jeg så? det er sådan Mentos. Say hello. Say hello hedder den. Jeg er meget spændende ud. Det er den anden sidste ting. Yes, det er det sidste er sådan noget tyggegummi. Jeg tror vi. Og den er så nem. Det ligner... Hvor er det klamt? Er den smeltet, eller hvad? Ja. Asger får først i dag. Okay. Hvor er den klam? Man skal have en hver af dem, der ikke. Nej, man skal have én. Jamen, i hver sikker. Du skal bare lige fjerne det der skrald. Ja, jeg får lyserød. Du må ikke tage den ind i munden. Hvad skal man? Okay, Og den her, den giver seng. Der står seng. 3, 2, 3, ko, 1, kyk. Nu har vi Mentos. Til point. Nu tror jeg, Max skal gøre Mentos. Men den her er god. Den smager fint. Min den smager hindbær. Altså, min smager citron. Den smager appelsin. Min smager citron. Hindbær. Nå, Virkelig stærk hindbær. Jeg giver den fin, altså imellem og... Den er helt med. Og sådan her. Skråt. Altså sådan her. Vi er altså op. Så er det... Den vil jeg åbne min YouTube-kanal. Ja, jeg vil bare læse det. Det er Det er spaghetti gum. Det er spaghetti tyggegummi. Hvor kan de komme? Og en Eller lille spaghetti. søster skal jo mad. Ja, Spaghetti gum. Spaghetti gum. Ja. Nej, Det er tyggegummi. sådan- Ja, vi tror, det er tyggegummi. Det hedder gum. Tyggegummi. Ej, der er tape på. Nej. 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 Der var klam. Ej, det ligner sådan nogle larver. Max, tag en. Ej. Tag... Ikke alt. Ja. Det er så meget. Au. Dislike. Dislike. Den går ikke. Kunne du godt lide den her sidste? Hvorfor ikke? Nej. Den deler mig og Max. Hvad, Max? Max, vi deler det. Ja, jeg smager. Fy for satan. Jo, men det er så begge. Hvor fanden? Nå, så må jeg få alt det her. Ej. Jeg har bare lige en. Husk at give videoen et like. Altså, selvom I ikke kunne lide den, så må I gerne give den et like. Og husk virkelig at subscribe. Okay. Og gå ind på ham her kanal. Han hedder De Syrlige Vingummier. Så